Velkommen til paragraf 77, Danmarks Liberale Podcast. Vi er i gang med sæson 2, den der er på nettet, på dit webcam via YouTube. Jeg hedder Mikkel Krogsholm, og jeg er glad for i dag igen at kunne sige hej til min medvært fra Berlin, Emil Lykke Jensen. Hej Emil. Live aus Deutschland. Og velkommen til paragraf 77. Denne her gang, der har vi den store fornøjelse at have et folketingsmedlem med os, nemlig Ole Birk Olesen, som foruden at være, at have utallige ordførerskaber herunder og være finanspolitisk ordfører for Liberal Alliance, også er redaktør på netavisen 180 grader. Stor velkommen til dig, Ole. Tak skal du have. Og lad os da sådan kaste os ud i det. Der er jo sket nogle interessante ting i Liberal Alliance de sidste stykke tid. Blandt andet så har vi jo fremlagt, som vi snakkede om i sidste podcast, fremlagt forslag til at afskaffe licensen, men vi har også fremlagt forslag om at afskaffe, eller i hvert fald liberalisere, om man så må sige, huslejeloven, eller huslejereguleringen. Og jeg tænker sådan lidt, hvorfor kommer det nu? Hvorfor ikke tidligere eller senere for den sags skyld? Hvorfor er det sådan nu, vi begynder at se sådan nogle liberale takter? Jamen, jeg synes jo ikke, det er lige præcis nu, tingene sker. Hvis vi taler om vores boligoplæg, så er det faktisk fra 2012. Men det er jo blevet aktuelt at tale om det, fordi Søren Pind har været ude med nogle holdninger om, at vi burde afskaffe huslejereguleringen i Danmark. Og i den forbindelse, så kunne vi så smide vores oplæg ud, som jo er Liberal Alliances oplæg i modsætning til Søren Pinds politik, som ikke er Venstres politik. Men der sker jo løbende en udvikling af politikken i Liberal Alliance. Vi er et ungt parti, og tidligere var det begrænset med kræfter, der kunne udvikle politik. Indtil folketingsvalget i september 2011 var der kun 3 medlemmer af folketingsgruppen, og de havde travlt med mange ting. Efter folketingsvalget er vi så blevet 9 medlemmer af folketingsgruppen, og så går man jo i gang med at bruge den tid, man nu har fået foræret, fordi der er 9 om at dele arbejdet, og ikke kun 3 til at producere politik. Det første jeg gjorde, da jeg blev boligordfører der i september 2011, det var at gå i gang med et nyt boligoplæg for partiet. Og senest har vi på vores sommergruppemøde fremlagt en ny tilføjelse til vores skattepolitik, hvor vi jo tidligere havde det synspunkt, at ingen skulle betale mere end 40% i indkomstskat. Så har vi nu den tilføjelse, at man heller ikke skal betale nogen skat af de første 7.000 kroner, man tjener om måneden. Det blev fremlagt her i sommer. Og den slags arbejde foregår hele tiden. Og lige præcis denne her, det her nye skatteforslag, synes jeg var ret interessant, fordi som sagt, så er det jo relativt nyt, det kom i sommer, men jeg ved jo, at der i hvert fald har været et folketingsmedlem i Liberal Alliance, som tidligere har argumenteret meget kraftigt for det, værende dig. Og jeg tænker sådan, hvordan foregår sådan en proces, fordi der må jo skulle ske nogle ting, siden det tager næsten godt og vel 1,5 år, fra du kommer i Folketinget, til det så bliver partiets officielle politik. Jamen det er jo også det her forslag om, at man ikke skal betale indkomstskat af de første 7.000 kroner, man tjener om måneden. Det er et ret stort forslag. Det koster rigtig mange penge, kan man sige. Man skal finde meget finansiering i de offentlige finanser for at gennemføre det. Ja. Så vi har hele tiden haft det synspunkt, at der skulle gøres noget for også at lette skatten i bunden af indkomstskalaen. Og så har vi bare ikke konkretiseret det, hvordan det skulle gøres. Og da vi så når frem mod foråret, sommeren 2013, altså sidste sommer, så finder vi ud af, at vi har efterhånden fået skrabet så mange finansieringsforslag sammen, at vi godt kan begynde at overveje lidt mere konkret, hvordan skal den finansiering, vi har fundet, bruges til at lette skatten for borgerne i Danmark i bunden. Og det, der blandt andet medvirker til det, det er, at regeringens produktivitetskommission i juni
2013 fortæller, at efter kommissionens opfattelse kan der spares eller effektiviseres mindst 10% af det samlede offentlige forbrug. Og 10% af det samlede offentlige forbrug, det er 53 milliarder. Og så beslutter vi altså at sætte godt 40 milliarder af til at lette skatten i bunden ved, at ingen skal betale skat af de første 7.000 kroner, de tjener om måneden. Ja, så det er noget med omstændighederne, der gør det. Men altså, der er vel også en modningsproces, altså dels i befolkningen, sådan man skal ligesom vende sig til, at der er et liberalt parti på Christiansborg igen, og man skal ligesom ind i det der liberale mindset og sådan noget, men vel i og for sig også i partiet. Altså der er vel også sådan nogle modningsprocesser, man gennemgår inde på Christiansborg. Jamen altså, når det handler om skat, så er den primære modning, der skal ske, det handler ikke så meget om at blive enige om, at skatten gerne må lettes. De fleste mennesker er sådan set enige i, at skatten gerne må lettes. Det, der er større problemer med at overvinde, det er modviljen mod de spareforslag, som er nødvendige for at finansiere lettelsen af skatten. Og i det her tilfælde bliver vi jo så lidt hjulpet af, at regeringens produktivitetskommission, som består af nogle økonomiske professorer og eksperter, går ud og siger, at det er faktisk muligt at drive den offentlige sektor mindst 10% billigere, uden at det går ud over kvaliteten af den service, som produceres. Altså simpelthen ved at drive den offentlige sektor mere klogt og fornuftigt og effektivt. Og når kloge mennesker, som er blevet udvalgt af en socialdemokratisk ledet regering, siger sådan nogle ting, så griber vi det med kyshånd. Vi har ment det altid, at det kan godt lade sig gøre og effektivisere den offentlige sektor betragteligt. Men vi har ikke den samme appel til alle mennesker i Danmark, som nogle eksperter, der er blevet udvalgt af en socialdemokratisk ledet regering, og som siger det samme. Og så derfor så griber vi det bare, og så er det på den måde, det modnes sådan, i forhold til at kunne overbevise om, at det her faktisk er en mulighed. Ja. Og hvad er det næste, der ligger på bedding? Altså nu har vi haft for eksempel licensen er blevet sådan officielt, at Liberal Alliance vil arbejde for at afskaffe den. Hvad kommer der bagefter? Må jeg spørge om noget først? Ja. Hvorfor lige de 7.000 i bunden, Ole? Jamen det var ud fra sådan en betragtning om, at det skal være sådan, at folk, der arbejder, de kan forsørge sig selv på et bare nogenlunde anstændigt niveau, inden staten kommer og begynder at tage af deres løn. Og hvor det niveau skal ligge lige præcist, det er jo lidt en subjektiv vurdering. Men altså, vi fik den idé, eller syntes, at 7.000 kroner om måneden, det var, der må man sige, der kan man godt få i hvert fald et klubværelse og noget mad og varme i radiatoren. Og det må da være det mindste, før staten kommer og tager sit. Altså det skal være muligt at forsørge sig selv, før man skal forsørge staten. Og det kunne have været, altså nogen vil mene, at det også kunne have været 6.000. Nogen vil sige, nej, det er ikke nok, det skal være 8.000. Men det blev altså til 7.000. Okay. Og så videre til mit spørgsmål. Hvad er næst på programmet? Jamen det er ikke sikkert, at der skal være så meget, i hvert fald ikke så stort som det her forslag, som koster godt 40 milliarder kroner. Der vil selvfølgelig komme nogle ting løbende, hvor man tager stilling, fordi nu er ordføreren færdig med at tænke over det der, eller nu er der personer i partiet, der har fået en god idé, som man tager til sig, eller nu sker der et eller andet i den offentlige debat, som kræver, at også Liberal Alliance kommer med et svar på det, ligesom andre partier forsøger at svare på det. Den slags ting kan komme, men sådan i det store hele, der er min forventning, at når det handler om alle de økonomiske udfordringer, det der kræver en masse penge osv., der har vi sådan cirka styr på, hvordan Liberal Alliances program vil se ud frem til næste valg, som måske kommer i 2015, i hvert fald senest i 2015. Men altså selvfølgelig, der kan komme ting og sager, men det store skelet
er sådan set, ligger i en skuffe inde på Christiansborg og mangler først at blive finpudset, og så derefter at blive sendt ud, inden der bliver udskrevet folketingsvalg. Okay. Og de fleste ting har man så hørt om, altså det er ting, som har været spillet ud tidligere, det er bare ikke blevet sat sammen og præsenteret som den store forkromede plan. Men vi har den plan liggende, og det er sådan en, der sørger for at holde os på sporet på den måde, at vi ikke bruger flere penge på især at lette skatten forskellige steder, end vi samtidig sparer andre steder for at finansiere skattelettelserne. Så hvad i forhold til den sidste 2020-plan, vi gik til valg på, hvad er der så? Altså så er der selvfølgelig bundfradraget blevet sat op. Jamen der er faktisk betydelige ting, altså der er en masse direkte erhvervsrelaterede afgifter, der er energiafgifter, der er kommet med ind, der er NOx-afgift, der er kommet med ind, der er... Som vel alle sammen skal fjernes eller sættes ned, går jeg ud fra. Ja, det er rigtigt. Ja. Vi har fået med, at der skal være, at vi skal have en 7% hotelmoms i stedet for 25%, sådan at vores turisterhverv i Danmark kan konkurrere med turisterhverven i andre lande, hvor de har tilsvarende lave momssatser. Sådan at når internationale turister skal vælge, hvor de skal holde deres ferie, så kan de lige så godt tage Danmark, som de kan tage Tyskland eller Sverige, der har betydeligt lavere momssatser på hotel, end vi har. Vi har fået med, at vi vil afskaffe registreringsafgiften på biler. Også en forholdsvis stor post. Vi har fået med, at vi vil afskaffe arveafgiften. Og vi har fået med, at vi vil sætte en stopper for grundskyldsstigningerne. De kommer til at koste rigtig mange penge for boligejerne i de kommende år, især husejerne. Så der er kommet nogle flere ting med. Til gengæld er der også kommet flere finansieringselementer. Altså vi har fået 10% effektivisering af den offentlige sektor. Vi har fået en kontanthjælpsreform, som Joachim B. Olsen har stået for at udarbejde på vegne af Folketingsgruppen. Ja, så der er flere ting. Ja, cool. Men det kan godt være, hvis man kunne gå lidt længere med det her. Lad os nu sige, at der har været et folketingsvalg. Magten er skiftet. Hvordan vil sådan en drejebog så blive brugt, tror du, af partiet under en ny blå regering, hvor vi eventuelt har afgørende mandater? Er det et inspirationskatalog, eller tænker du, det er en plan, man prøver at få fuldført fra ende til anden? Ja, man prøver jo altid at få det hele gennemført, men det er jo ikke... Altså man skal være meget optimistisk for at tro, at vi kan overtale Dansk Folkeparti og andre, der måtte være i blå blok, til at gennemføre det hele. Så det er et retningskatalog. Vi ved meget klart, i hvilken retning vi ønsker at trække det danske politiske styre, for at gøre det danske samfund bedre. Og den retning er så udlagt i vores politiske program og i vores økonomiske program. Og så vil vi prøve at få så meget som muligt igennem. Men i erkendelse af, at det jo nok ikke kan lade sig gøre, så vil vi tage et hvert skridt i den rigtige retning og tage imod det og håbe, at det og få det gennemført. Og så meget som muligt jo. Altså, der er jo nogle ting, der er meget væsentlige i vores politiske program. Det er meget væsentligt at sænke skatten på arbejdsindkomst. Og det gælder både i forhold til at få afskaffet, eller i hvert fald nedsat topskatten. Det gælder i forhold til at få hævet beskæftigelsesfradraget, enten i form af den måde, det er lagt op nu, beskæftigelsesfradrag, eller vores nye beskæftigelsesfradrag, sådan at der også i bunden af indkomstskalaen bliver en lavere skat, og så det bedre kan betale sig at arbejde frem for at være på overførselsindkomst. Og så er det også meget væsentligt for os at få sænket skatterne på virksomhederne, både i form af selskabsskat og direkte erhvervsrettede afgifter. Og det er også vigtigt for os at få lettet skatten på pensionisterne. For eksempel blev opfundet en udligningsskat på privat pensionsopsparing, og den vil vi også meget gerne have fjernet. Det blev opfundet af den gamle VK-regering, men det skal vi have væk så hurtigt som muligt. Ja, og der er flere ting, men altså... Så finansordføreren, han er i hvert fald
vil i hvert fald meget gerne have fjernet skatter, hvilket lyder godt, og navnligt fjernelse af registreringsafgiften på biler, og går jeg ud fra også motorcykler, ser jeg meget frem til, så det må du gerne arbejde ekstra hårdt for. Der var to ting egentlig. Du nævnte før det her differentieret moms. Som liberal er man jo sådan en lille smule skeptisk over for differentieret moms. Men jeg forstår, at grunden til, at man har differentieret moms inden for hotel- og turistbranchen, det er simpelthen på grund af, at det har man også i andre lande, eller lige for. Jeg har også en principiel modvilje mod differentieret moms, fordi det er meget nemt at gå hen og blive sådan noget formynderi, hvor man har høj momssats på forbrug, som politikerne mener er dårligt for folk, så det er sådan formynderisk. Og så har man lavere momssats på ting, som man mener er sundt for folk, altså på frugt og grøntsager og sådan nogle ting for eksempel. Og det, jeg synes danskerne skal have et frit valg, og hvis man kan sænke momsen, så skal man gøre det over hele linjen, og ikke bare på de ting, som politikerne gerne vil have folk til at bruge, købe mere og spise mere for eksempel. Men når det handler om det her med turistbranchen i Danmark, og hotellerne, restauranterne osv., så er årsagen til, at vi der siger, at der vil vi gerne gøre en undtagelse. Det er ikke fordi, vi går ind for differentieret moms som et princip, men det er fordi hotellerne for eksempel jo er i en meget særlig situation, at det er et eksporterhverv i meget høj grad. De skal sælge deres produkt til folk i andre lande, men fordi produktet bliver udleveret i Danmark, så bliver det pålagt dansk moms. Hvis nu for eksempel Eko eller BO eller lignende skulle sælge deres produkter med dansk moms i udlandet, så vil vi straks se det problematiske i det, fordi så vil deres produkter jo være meget dyrere end de tilsvarende udenlandske produkter. Hotellerne i Danmark, de skal sælge deres produkter i udlandet med dansk moms. Og det er en helt uholdbar situation for dem, hvis vi gerne vil have et levedygtigt turisterhverv i Danmark, og gerne vil tjene penge på, at turister kommer til Danmark i stedet for at vælge Nordtyskland eller Sverige, så bliver vi nødt til at gøre en undtagelse for vores princip om, at momsen ikke skal være differentieret. Og det har ikke noget at gøre med, at vi vil lokke folk til at købe det frem for andre ting i Danmark. Det handler bare om, at et erhverv skal have lige konkurrencevilkår i forhold til deres konkurrenter i udlandet. Det lyder fornuftigt. Jeg ved ikke, om vi skal springe lidt videre til noget lidt andet. Mindre du har noget, du gerne vil spørge om, Mikkel? Jeg synes, vi skal springe til det med mulige folketingsvalg. Det synes jeg nemlig også. Får vi det snart, tror du, Ole? Det var sådan et meget bredt spørgsmål. Mit gæt er, at regeringen vil trække tiden så meget som muligt, og det er fordi, jeg samtidig gætter på, at regeringen vil være bagud i meningsmålingerne helt frem til valget skal udskrives. Og det er meget sjældent, at en regering udskriver valg, hvis den har en forventning om, at den vil tabe. Så tænker den to ting. Enten kan den vente, og så få mest mulig regeringstid til sig selv, inden den taber. Eller også kan den vente og håbe på, at tingene ændrer sig. At der sker et eller andet mirakel, som meningsmålingerne de forbedrer sig, så den til den tid kan udskrive valg og vinde valget. Så derfor er min forventning, at regeringen ikke vil udskrive valg meget før september 2015. Det kunne blive før sommerferien 2015, eller i foråret 2015. Men den vil trække det så meget som muligt, men måske ikke helt ind til sidste øjeblik, fordi det kunne jo være, at der var en rigtig dårlig sag lige præcis i september 2015. Og det ville være lidt risikabelt for en regering, hvis den så var tvunget til at udskrive valg på det tidspunkt. Så hvis der ikke er en meget dårlig sag i foråret, eller lige før sommerferien 2015, så kan vi få valg der. Men det forudsætter jo lidt, kan man sige, at det er regeringen og statsministeren, som sætter dagsordenen for, hvornår der skal være valg. Man kan sige, at nu har gode Helle jo været i samråd i et par timer i fredags, hvor det jo i hvert fald i teorien godt kunne gå hen og have udløst et valg, hvis ikke det var fordi Enhedslisten de havde været tilfreds med det hun sagde eller ikke sagde. Eller så hvad er det jeg vil spørge om? Jo, altså sådan en... Ja, er der styr på de eksterne ting, der kan afgøre et valg?
Altså er Enhedslisten, er de sikre på, at de ikke gør noget indtil tiden løber ud? Altså, der er jo intet, der er sikkert, men jeg tror ikke, at Enhedslisten vil have siddende på sig, at de væltede en rød regering i en periode, hvor der så var sandsynlighed for, at der ville blive en blå regering i stedet for. Jeg tror, der er nogle af deres vælgere. Jeg skal lige huske, at Enhedslisten er blevet meget stort, forholdsvis stort på det seneste. Så sent som tilbage i 2007, hvor der også var folketingsvalg, der fik Enhedslisten kun 2,1% nu er de så op og have i omegnen af 10% tilslutning. Og det vil sige, at der er kommet en masse vælgere til Enhedslisten, som ikke er sådan nogle revolutionære typer, der går rundt med nitter i ansigtet og brænder gader af, når de ikke må få et ungdomshus. Og de der lidt mere moderate venstreorienterede, som de har taget fra SF og fra Socialdemokraterne, de går op i sådan nogle ting, som at de hellere vil have en socialdemokrat som statsminister, end de vil have Lars Løkke som statsminister. Og de vil måske straffe Enhedslisten for at hive tæppet væk under en socialdemokratisk ledet regering. Så derfor tror jeg ikke, at Enhedslisten har lyst til at gøre det. Og derfor så vil de finde undskyldninger for ikke at gøre det, hvis nu det er statsministerens liv, der er på spil, som det er i den her sag. Altså hvis de kan undgå at vælte statsministeren og dermed få en ny regering, så vil de prøve at undgå det. Hvad tror du, der skulle til? Jamen der skal noget, hvor der er tale om et meget åbenlyst og meget slemt magtmisbrug fra statsministeren, eller ja, fra statsministeren. Så kan de jo være tvunget til det. Og så vil der også være en forståelse hos de vælgere, de har nu, for at de har gjort det. Men når vi ser samrådet fra i fredags, så er det sådan den generelle bedømmelse jo, at for det første er det en sag, der er rimelig svær at forstå, og for det andet, så er den generelle bedømmelse, at statsministeren vist klarede sig okay og svarede okay på spørgsmålene. Jeg tror ikke, at der ude i befolkningen er en opfattelse af, at det er helt åbenlyst, at Helle Thorning har gjort noget, der er meget forkert, som kan berettige, at Enhedslisten skal vælte hende. Og det må man jo forvente, altså, at sådan en sag kommer jo sandsynligvis ikke. Det er trods alt sjældent i Danmark, at en statsminister mister flertallet bag sig på baggrund af en eller anden dårlig sag. Det skete tilbage i 92, var det ikke, med Schlüter, der måtte gå af på grund af Tamilsagen, fordi han ikke havde de radikales opbakning længere. Ja. Men ellers så er det jo ikke noget, der er sket i min levetid rigtigt. Nej. Når man kigger lidt på meningsmålinger, jeg sidder og kigger på sådan en Voxmeter undersøgelser siden sidste valg, og så nogle de har haft her løbende frem til også nu her i starten af det her år. Og der kan man se, at der er nogle ret store bevægelser inden for Rød Blok. Det er også det, du lige nævnte, Ole, med at Enhedslisten har fået en masse mennesker. Men for Liberal Alliance, Konservative, der er der ikke sket helt det store. Venstre er gået en lille smule frem, så det er som om, at de blå eller de liberale ligger der, hvor de har lyst til at ligge, eller de borgerlige. Tror du, at det også kommer til at gælde ved næste valg? Altså... Jeg tror, at Enhedslisten og Liberal Alliance på dette ene område ligner hinanden lidt. Jeg vil gerne slå fast, at Enhedslisten og Liberal Alliance ikke ligner hinanden overhovedet ellers. Enhedslisten er et meget mere sådan radikalt, ekstremt parti i forhold til det, de ønsker med det her samfund, end Liberal Alliance er. Enhedslisten ønsker en revolution, hvor de går helt op med det danske samfund og afskaffer privat ejendomsret og fri markedsøkonomi og kapitalisme, mens vi bare ønsker nogle forholdsvis moderate reformer af den danske velfærdsstat. Men på det her ene område, i forhold til vælgerne og opbakning for vælgerne, der ligner vi måske hinanden lidt på den måde, at Enhedslisten går voldsomt frem, når venstrefløjens vælgere er skuffede over, hvad Socialdemokraterne og SF'erne gør, når de er i regering. Vi går måske også frem, når borgerlige vælgere er skuffede over, hvad Venstre og Konservative gør, når de er i regering. Og det vil sige, for øjeblikket, hvor Venstre og Konservative ikke er i regering og kan det hele på den halve tid, mens de er i opposition, så det er bare ikke det tidspunkt, hvor Liberal Alliance står allerstærkest.
Men vi står dog lige så stærkt, som vi gjorde ved folketingsvalget i 2011. Vi har klaret os, tror jeg, over al forventning. Al logik tilsagde, og det sagde også de politiske kommentatorer, at når Venstre kom i opposition, så ville Venstre være mere frit stillet til at svinge med en liberal fane, og så ville Liberal Alliance dø som en døgnflue. Virkeligheden har vist, at vi er et meget stabilt parti, og vi ligger oftere i meningsmålingerne på et resultat, der er bedre end ved folketingsvalget, end et resultat, der er dårligere. Så jeg tror, vi har klaret os rigtig, rigtig godt, i den situation, at Venstre igen kommer i regering, og i Venstre igen begynder at fifle med magten og gøre forskellige ting for at please socialdemokratiske vælgere, og ikke at ture noget, som de plejer at gøre og sådan noget, så vil vi så se, at vi går endnu mere fra. Mm. Så når Venstre i opposition har plads til at være mere liberale, så er det sådan en gå i hi-periode for Liberal Alliance, hvad kan man sige, og så er det... Nej, vi går bestemt ikke i hi. Vi har brugt tid på i høj grad at udvikle vores politik og holde fanen højt og vise, hvad vi er for nogen, og vise også den stabilitet, som gør, at borgerlige og liberale vælgere, de kan stole på, at vi er et parti, der vil forvalte deres stemme med orden og omhu og være dygtige og professionelle osv. At det ikke er et cirkus, ligesom Ny Alliance var der i årene efter 2007, hvor det hele gik galt for vores forfædre, kan man sige. Men rent vælgermæssigt, så er det svært for os at gå frem til 10% i en periode, hvor Venstre gerne vil lade som om, de kan det hele. Nu er der vel også to andre ting at sige til lige præcis det. Den ene, det er, at organisk vækst er om ikke andet altid at foretrække, fordi hellere gå en lille smule frem, i stedet for at man laver de der kæmpe SF og nu Enhedslisten, og før det radikale hop eller Ny Alliance hop, hvor man springer frem og så bare falder tilbage igen. Og den anden ting er vel også, at vi i halvdelen af de valgkampe, folketingsvalgkampe, vi har deltaget i, har vist os at være et rigtig godt valgkampsparti. Ja. Altså man kan sige, den første, det var så også Ny Alliance-tiden, gik det knap så godt, men i de sidste valgkamp gik det jo forbløffende godt. Jeg tror, var vi ikke det parti, der gik mest frem egentlig i procent under valgkampen. Jeg tror, da valgkampen blev indledt i 2011, der lå vi vist på omkring 3%, og så da valgkampen så var slut, og folk gik ned i stemmeboksen, så fik vi opbakning fra 5%. Ja. Så det var jo 66% fremgang, må det være, eller 2 procentpoints fremgang. Og det er rigtigt, at vi er et godt valgkampparti, men det er også fordi, vi har styr på tingene og professionelle, og har et ret et fast standpunkt og en fast linje, som vi kommunikerer meget klart. Ja. Vi er også ved at nærme os tiden, hvis vi skal holde os på omkring de 30 minutter, men jeg har dog lige et lille spørgsmål så omkring valgkamp, der leder lidt op til det. Vi skal have et Europaparlamentsvalg nu her snart. Bliver det en generalprøve for partiet til at føre en national kampagne igen frem til, når vi skal have et folketingsvalg næste gang? Eller altså, er det noget stort? Er det noget, vi kommer til at gå meget op i fra Liberal Alliances side, fordi det er vigtigt? Vi kommer til at gå meget op i det, og det er stort. Men vores succes ved det valg afhænger i høj grad af, om vi får en rigtig god spidskandidat. Undersøgelsen af, hvem vi kan få som spidskandidat, foregår i disse uger. Hvis vi får en god spidskandidat, så kan vi tage det mandat til Europaparlamentet, det er jeg helt sikker på. Og det vil være en stor sejr. Men det kan vi, fordi vi står med et ret unikt budskab, nemlig at være et borgerligt parti, der går ind for dansk medlemskab af EU, men synes, at EU skal kende sin plads. EU skal ikke dominere medlemsstaterne. Det er medlemsstaterne, der er udgangspunktet for et samarbejdende Europa.
Og vi er kritiske over for, at EU udøver unødvendig magt på samme måde, som vi er kritiske over for det, hvis den danske stat skal bestemme for meget over borgernes liv. Og den position at være et kritisk EU-tilhængerparti på den borgerlige fløj, det er en god position i forhold til, altså det er det vi mener, men det er også rent vælgermæssigt en god position i forhold til at få opbakning til et mandat i EU-parlamentet. Det lyder jo fremragende. Jeg håber, at I finder den rette kandidat så vi kan få et godt valg. Emil, vil du slutte af? Jamen, det kan jeg godt gøre. Som altid håber vi, at I har nydt den her lille podcast. En stor tak til dig, Ole, fordi du havde lyst til at være med. Dels med den hat på, der hed folketingspolitiker, men også med den hat på, der hed politisk kommentator, som vi fik lidt af også. Og du skal være velkommen til at joine en anden gang i øvrigt. Tak fordi jeg måtte være med. Det var bestemt så lidt. Man kan finde tidligere udsendelser herinde på YouTube, og man kan også finde dem på paragraf77.dk. Skulle I have lyst til at give en lille bitcoin til os, skal I være velkommen til at gøre det, og I finder vores bitcoin-adresse på paragraf77.dk. Og så er der også vores Facebook-side. Den kan I også gå ind og like. Og det er vel egentlig det, Mikkel? Det tror jeg. Nu mangler du bare at sige farvel. Farvel. Farvel.